Så har vi lige fornøjelsen af Handelsbanken her fra Helsing, som skal have lavet deres nye billeder til deres webside og så videre. Med vores lille studie her i huset. Og her, der har vi så alt det grej, vi skal bruge. Så skal du bare kigge lige i kassen her. Vel, det er super. Ja, det er sådan, det skal være. Du har simpelthen en god idé om, hvordan det skal være. Så det ser godt ud. Ganske lidt. Prøv lige en gang at kigge dit ansigt næse. Det passer, når vi har det, der skal være. Det er godt. Ja, super godt. Det er godt, det er.